Okay. I dag der ser det ud til, at teknikken fungerer. Jordi styrer teknikken på den måde, at det, jeg siger her, bliver så transporteret ind i 37, således alle har en chance for at følge med, så vi ikke skal sidde lige så tæt som sidst, hvilket I forhåbentlig alle sammen er ret glade for. Det var jo lidt trangt sidst. Men i dag skal vi kigge lidt på LSA. I blev introduceret til LSA sidste gang og fik lidt at vide om, hvad det egentlig var for noget, og hvad det gik ud på, og lidt om, hvordan man gjorde. I dag skal vi se lidt på, hvordan man bruger LSA til bæredygtighedsvurdering af bygninger og bebyggede områder. Og så skal I introduceres til et stykke software, der kan lave en simpel produktsystemmodel og lave simpel karakterisering til brug i forbindelse med jeres eksamensopgave 3. Jordi, did you pull the screen all the way down? Just because there's something wrong with the... Bare lige en lille detalje. Thank you. men som sagt, så er det her anden forelæsning af tredje modul, og i dag der regner jeg med, at vi i øvelsesdelen, der skal I gang med at lave produktsystemmodellering. Der er plads inde ved siden af. Så småt på baggrund af de data, I fik sat sammen sidst, I sammenstillede de her inventories på jeres vægtsystemer. Der er nogen, der havde der noget, der kunne genbruges fra 11.9.97. Folkene kunne genbruge noget af det, de havde fra modul 1. Og 11.9.68 folkene, ormfolkene, de skulle lige have sat data op og gøre klar til det her modellering. Og der skulle I gerne være sådan på samme niveau nu, så vi kører fælles og parallelt nu. Der er plads inde ved siden af. Okay. Men før vi går videre, så skal vi lige snakke lidt om bæredygtighed, hvad det egentlig er. Dem, der følger 997, havde en introduktion til bæredygtighed, og der vil være nogle ting, vi kan genkende her på de første 2-3 slides, men derfra så adskiller det sig også igen. Men hvad er det, bæredygtighed handler om? Det handler om, at vi skal beskytte vores livsgrundlag. Vi har jo, som sagt, kun én jord. Den er ret afgrænset. Har vi brugt den, så er der ikke så meget mere at komme efter. Så det handler lidt om at beskytte vores livsgrundlag, og sørge for, at der selvfølgelig er plads til så mange som muligt. Ikke dermed sagt, der er uendelig meget plads, men vi skal ligesom prøve at få det bedste ud af det. Og sørge for, at livsgrundlaget for menneskerne er der, og at vi kan være så mange som overhovedet muligt om at dele de her glæder, der nu engang er. Der er der flere forhindringer, vi skal igennem i den relation. Blandt andet det, at vores levestandard vokser, og vi forbruger flere og flere ressourcer, og vi udleder flere og flere emissioner. Og så er det spørgsmålet, hvordan får det til at spille sammen? Hvad er rigtigt og hvad er forkert, og hvor er grænserne for, hvad vi kan og må, og hvad der er, hvad skal man sige, fysisk muligt. Vi kiggede på 11.9.97-kurset på lidt nogle kulturer, som vi fra historien ved ikke var særlig bæredygtige, og der kender I jo alle sammen kulturen fra Påskeøen, som gik til grunden. De investerede alle deres naturressourcer i at skabe de her store figurer, man kan se de her hoveder, og flytte rundt på dem, og det gjorde så, at der ikke var flere træer på øen, og det lidt til et kollaps af befolkningen, og da de opdagelsesrejsende kom til Påskeøen, levede folk jo i jordhuler, og var faktisk, hvad skal man sige, havde vendt befolkningsudviklingen til et meget lavere niveau. Man regner med, at der var plads til 28.000, og der var faktisk kun 1.000 mennesker på øen, da de opdagelsesrejsende kom, og de levede som sagt i jordhuler. Der var ikke nogen udvikling at spore i forhold til, hvad skal man sige, stenalderen. Maya-kulturen som sådan også, det var også en forholdsvis kompliceret kultur, men som også overbrugt deres ressourcer og sat meget ind på at finde ædelmetaller og ædelstene osv. Og det ledte til, at der faktisk også kom mangel på fødevarer. Der er flere eksempler på de her kulturer. Der er en ret spændende bog, skrevet af en forfatter, der hedder Geoff Diamond, der hedder Collapse, som handler om, hvorfor menneskeheden eller hvorfor kulturer har den tilbøjelighed til at bevæge sig ud på den kant, hvor det ligesom begynder at blive kritisk for, om man kollapser eller ikke kollapser. Og det er den kant, mange af de her kulturer, man skriver om, har været ude på, hvor de så faktisk er kommet ud over kanten, og så er systemerne lige kollapset. Det er ret interessant at læse, lidt langhåret, men jeg tror måske næste gang, hvis vi har tid, at jeg vil vise jer et par TED-talks, som relaterer, hvor en af dem relaterer til den her problemstilling. Geoff Diamond, han er
vinder af Pulitzerprisen på baggrund af en anden bog, han skrev, der hedder Gun, Germs and Steel, som handler om, hvorfor vores kultur er, som de er. Og det jo hænger sammen med vores sygdomsmønster og vores teknologiske udvikling. Men han har en TED-talk omkring det her kollaps, den her kollapsteori, han har udviklet igennem bøgerne, og den kan vi lige kigge på. Det tager kun 17 minutter, og det er sådan lidt mere fordøjeligt end en bog på 600-700 sider om forskellige kulturs kollaps. En definition på bæredygtighed fik vi fra Brundtland-kommissionen tilbage i 87. Gro Harlem Brundtland, den tidligere statsminister i Norge, ledte en kommission i 80'erne, som skulle komme op med en officiel definition på bæredygtighed. Og den, de kom frem til, er noget med, at en bæredygtig udvikling er en udvikling, der opfylder nuværende generationers behov, uden at bringe fremtidige generationers mulighed for at opfylde deres behov i fare. Det vil sige, at vi har en ligestilling mellem nuværende fremtidige generationer. Der er også en form for lighed mellem alle mennesker på jorden. Vi har ret til de samme ressourcer. Der er også en lighed mellem mennesker og natur, i og med, at vi ikke må kompromittere udviklingsgrundlaget for fremtidige generationer. Det var så lige bæredygtighed, kort opsummeret for ormfolkene, og det var relativt nemt at forholde sig til. Definitionen på bæredygtighed er som sagt fra 87 og måske lidt gammel. Så vi skal nok regne med, at der kommer noget nyt på et eller andet tidspunkt. Jeg hørte om, at der har været en stor bæredygtighedskonference i København, inde på Københavns Universitet, hvor FN faktisk havde inviteret studerende både fra DTU og KU og CBS til at deltage i definitionen af en ny hvordan bæredygtighed skal defineres i fremtiden. Og det kan være, at der kommer en FN-baseret definition af bæredygtighed. Det bliver interessant at se, om DTU har en finger med i spillet der. Spørgsmålet er så, hvordan en typisk bygning ser ud. Hvis vi kigger på de huse, der bygges rundt omkring i de nye kvarterer, der popper op i provinsbyerne og i de større byer, så er gennemsnitshus, det ser meget lige ud, det der er et billede af her. Det er et hus, der består af brændt tegl, beton. Vi har et terrændæk, der består af forskellige tons beton. En del glas, lidt stål og noget træ. Men primært så er det brændt tegl og beton. Og det er alle med undtagelse af tre begrænsede ressourcer. Det vil så sige, at det er nogle ressourcer. Når vi har brugt dem, så kommer der ikke flere. Hvis jeg kigger på, hvordan energiforsyning er til et gennemsnitligt hus, så ved vi, at de to energityper, vi bruger i Danmark, det er elektricitet og termisk energi. Og hovedparten af den termiske og elektriske energi kommer fra kul, og det vil sige, at det er energiformer, der kommer fra afbrænding af fossile brændstoffer, som også er en begrænset ressource. Det vil så sige, at vi bruger også begrænsede ressourcer til at køre vores, eller styre vores bygninger. Altså, vi opfører dem af begrænsede ressourcer, og vi driver dem baseret på begrænsede ressourcer. Og så spørgsmålet, hvad vi nu gør med de her lidt dyrebare ressourcer, som der kun er en begrænset mængde af, når vi i gang er færdige med vores hus, så river vi dem ned, knuser dem og bruger dem som vejfyld, typisk. Og det er jo så ikke så smart, fordi der ikke er så mange af dem. Så man kan på den måde med rette hævde, at gennemsnitlig bygning i Danmark er ikke særlig bæredygtig. Vi bruger nogle begrænsede ressourcer, vi sørger ikke for, at de bliver genbrugt, og vi baserer driften af vores bygninger på ikke fornybare ressourcer. Spørgsmålet om det er noget, man kan vende, det vil fremtiden vise. Der er blevet gjort en del forsøg på det. Men spørgsmålet er, hvor den her balance mellem bæredygtighedsbalance skal være for bygninger, fordi bæredygtighed er jo ikke kun noget med miljø at gøre, det har også noget med sociale forhold at gøre, det er noget med økonomi at gøre. Vi kan sagtens komme frem til en løsning, der er super duper miljømæssigt, men som koster røven ud af bukserne, og ingen har råd til at betale for den. Det er ikke særlig bæredygtigt. Det er ikke noget, man kan markedsføre. Man kan også finde på nogle løsninger, som ikke er særlig godt på et samfundsmæssigt plan, som måske kun tilgodeser en lille gruppe, eller laver en skævvridning i samfundet. Så når man laver en bæredygtig løsning, f.eks. et bæredygtigt hus, så er det vigtigt, at man tilgodeser alle tre dimensioner i vores bæredygtighedsmatrice, således at der er en balance mellem miljø, økonomi og sociale aspekter. Og specielt bygninger, vores huse, der hvor vi bor, der hvor vi arbejder. Altså vores boligarbejde, det er jo sådan set de to steder, vi primært opholder os. Det har enormt stor indflydelse på både, hvordan vi selv har det, og hvordan vi interagerer med andre, og hvordan vi tjener vores penge, og dermed også, hvordan økonomien løber rundt i Danmark. Så det hele, det hænger sammen i en større, cirkel, og det er ret svært at finde balancen. Vi kan i LCA, som redegør for
påvirkninger i miljødimensionen og i økonomidimensionen. Det er sådan, hvad skal man sige, de to revisordimensioner i den her matrice. Så har vi den sociale her. Den er altså rigtig svær at sætte tal på. Der arbejdes hæftigt på det. Jeg tror ikke, vi de første årti får mulighed for at sætte tal på, men det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Der har været flere forsøg på at sætte tal på. Der har været sådan noget, at man opgør social belastning i antallet af børnearbejdstimer. Så er det spørgsmålet, om børnearbejde nødvendigvis er et socialt onde eller et socialt gode. I 90'erne, der var der meget med Nike og Adidas. De brugte børnearbejder i Malaysia og Indonesien til at producere deres sportstøj med, og det var der en stor opstand mod. Der kom en bog, der hed No Logo, hvor anbefalingen var, at folk skulle lade være med at købe de her mærkevarer, fordi de mærkevarer principielt ikke bedre end andre, end mange andre tekstiler. Og de baserede sig på høj indtjening, og dermed også på, et knap så lødige produktionsformer her under brugen af børnearbejde. Sidenhen så er der nogle af de store firmaer, som blandt andet Adidas og jeg tror også det er Puma, der er gået ind, og så de bruger stadig børnearbejde, men på den måde, at de børn, der arbejder for dem, de får en uddannelse. De bliver tilbudt skolegang og et bolig og en løn. De børn, som så ikke arbejder for de her firmaer, de får ikke nogen skoleuddannelse, de lever på gaden, og de får heller ikke nogen penge. Så spørgsmålet er, om børnearbejde nødvendigvis er det onde eller gode, ikke? De her lande, de har jo en forfærdelig dårlig økonomi og kan ikke tilbyde uddannelse af deres befolkning. Men det kan de her store firmaer. Så spørgsmålet er, om børnearbejde dermed er det rigtige mål. Fordi jeg tror, at de her børn, der arbejder for de store firmaer, som Adidas og Puma, de er nogle af de få, der får en uddannelse i de her udviklingslande. Så de har forsøg på at sætte tal på sociale belastninger. Det er ikke altid retvisende, og derfor er der lang vej igen, til vi når at sætte tal på det. Vi kigger på sidst, at når man skal finde en fælles måleenhed for opgørelse af miljøpåvirkninger, så har vi inde et hav af, cirka 18-20 miljøpåvirkninger og impact-kategorier, vi kan kvantificere i miljødimensionen. Men de har alle sammen forskellige enheder. Det var noget med CO2-ekvivalenter. Der var noget med, TOX-enheder, og der var noget med ressourceekvivalenter og så videre der. Alle dem kan vi sætte på samme enhed, hver opgør det som personekvivalenter. Vi forurener jo alle sammen til en vis mængde, og man kan dermed beregne, hvad en gennemsnitsdansker, en gennemsnitseuropæer forurener inden for de her miljøpåvirkninger, og så simpelthen konvertere en given påvirkning til personekvivalenter inden for alle de her påvirkninger, og på den måde få, gør det muligt at i hvert fald aggregere nogle af de her resultater. Det vi er ude efter, det er at kvantificere påvirkningerne for udvekslingerne mellem teknosfæren, som vi har her symboliseret ved den her fabrik, og økosfæren, som vi skal opfatte som miljøet. Der skal vi opfatte en eller anden form for udveksling mellem de her to, og symboliseret ved den her linje, så er der en skarp grænse mellem de to ting. Den er bare ekstremt imaginær for mange systemer. Det vil så sige, at hvornår der taler om udveksling, for eksempel landbrugssystemer, er marker natur, eller er det et produktionsapparat? Det afhænger meget af, hvilken politisk vinkel man ser det fra. Det er meget subjektivt ladet. En mark leverer samme økosystemservice, man taler om service, at de her økosystemer, de leverer, som udgør et sted mellem 5% og 20% af det, et uberørt naturområde leverer. Og man kan dermed sige, at det er mere lige en fabrik, en biologisk fabrik, end det er lige et uberørt naturområde. Derfor vil nogen så hæve, blandt hævner mig selv, jamen det er skam teknosfæren, marken er ikke natur. Hvor andre vil sige, jamen for eksempel hollænder, de har ikke andet natur end marker, så det vil være svært for dem at sluge den kamel. De vil sige, nej, men det er natur, det er noget, vi skal passe på. Så på den måde er den her grænse meget svær at sætte, og afhænger af, hvad politisk vinkel man kommer fra. Og det har der været en lang diskussion om, der stadigvæk kører de sidste 20 år, hvordan man skal definere de her grænser, og ja, som al politik, så kommer man ikke frem til nogen klar løsning, og man må bare tage forbehold for, at folk har forskellige politiske holdninger, og så agerer der efter. Det man så gør i nogle af de her opgørelsesformer, det er, at man opgør det på tre forskellige måder, afhængig af tre forskellige politiske syn. Det gør det ikke ligefrem nemmere at kommunikere, at vi har 18 forskellige miljøpåvirkninger opgjort efter tre forskellige politiske mønstre. Den der
kommunikationshurdle, vi har ved LCA. Det er ekstremt kompliceret, og så kommer altså lige den her politiske dimension oven i hatten, og lige ganger med tre. Hvis vi kigger på livscyklus af et parcelhus i Danmark, så har vi vores parcelhus her. Det bruger nogle materialer i forbindelse med opførelsen. De her materialer produceres ved hjælp af nogle ressourcer. Når vi er færdige med huset, så deles vores bygning typisk op i tre fraktioner. Vi har en fraktion, som vi genanvender, nedknusning. Vi har noget, der ryger på deponi, det er blandt rockwool. Og så har vi noget, der afbrændes med typisk under genindvinding af energi. Det er træ og plastik, og sådan noget, vi kan køre den rute. Men hovedparten, vægtmæssigt, af vores bygning ender hernede i nedknusning. Det er det, man i dag kalder genbrug af byggematerialer. Det ender ude på veje, og spørgsmålet er, om det egentlig er genbrug, eller om det bare er deponi. Både bygning og produktionen læner sig op af en energiforsyning, der er forsynet ved hjælp af fossile brændstoffer. Det kan være kul, olie eller nukleare brændsler, eller fornybar energi eller alternativ energi, som f.eks. vindenergi og solenergi. Hele vores produktsystem her, det er bundet sammen med nogle transportenheder. Vi har noget transport af vores nogle ressourcer og nogle byggematerialer, vores affald og vores affaldsfraktioner og noget af det, der ryger til genbrug heroppe. Denne her, den er stiplet, fordi det er meget lidt, der ryger til genbrug. Stål, det er faktisk det eneste, der genbruges. Og det ser sådan ud i Danmark. Når et hus det rives ned, så har vi en eller anden maskine, der kommer og hakker det i små stykker. Så bliver det kørt ud på en plads, opmagasineret, så man har nok af det, og så kommer der en kværn. Kan vi ikke slukke det her lys? Så kan det være, det lidt nemmere at se. Nu skal jeg have fat i den der. Tak, Kasper. Vi har vores hus herovre, så har vi vores neddeler her. Og den neddelelse er sådan noget grusagtigt. Der er både noget støv, en sandfraktion og en grusfraktion. Og det bliver så kørt ud på veje her, f.eks. en markvej. Og det er faktisk ideelt til opfyldning på veje og til udjævning af markveje. Og det bruger vi i stor stil. Det er det, vi kalder genbrug. Jeg synes ikke rigtigt, det er den rigtige definering. Det her det er jo bare et sted at opmagasinere sit affald på. Der kommer et nyt lag efter nogle år, et lag mere. Så på den måde kan man så sige, at man bruger vores små veje som lossepladser. Selvfølgelig tjener det et formål, og det er relativt sikkert materiale at komme ud, men det er jo igen, hvad vinkel man ser det fra. Vi har et projekt kørende op med os, som kigger lidt på et opførselsprojekt, et bygningsprojekt, der foregår i Holland, hvor man tager betonen fra bygninger, nedknuser den, og på en eller anden måde har de fundet ud af at få det blandet ind i ny beton, således man kan reducere brugen af ny beton under brugen af gammel beton. Markant, altså faktor 2, og simpelthen bygge nye huse med gammel beton. Det kunne godt være, at det var en lidt smartere måde at genbruge det her på. Spørgsmålet er, om man så skal gøre med tegl, eller om tegl hele tiden er et bæredygtigt materiale. Man ser jo andre former for byggeklodser. Det er jo faktisk kun byggeklodser, de her tegl. Der har været forskellige soltørret og idéer til at substituere de her teglsten, vi bruger. Spørgsmålet er, hvad et reelt fremtidigt bæredygtigt hus bliver. Det har jeg ikke noget bud på som sådan. Jeg er ikke bygningskonstruktør. Det er jer, der skal komme med det. Du, Hans. Det kan ikke omforme. Når det først er brændt, så er det er jo keramisk materiale. Så. Det, man ser folk gøre, det er, at de genbruger. Mursten kan faktisk holde rigtig langt, så længe brandhuden den er intakt. Og hvis brandhuden der ikke er intakt, kan du jo stadigvæk pusse væggen og så beskytte dine materialer. Så hvis du renser din mursten, så kan du faktisk genbruge den. Der findes faktisk et firma i Danmark, der hedder Gamle Mursten. Og de lever af, at rense mursten. Men det er jo ikke noget, folk er særlig interesseret i. Når folk de bygger et nyt hus, så vil de have nye materialer. Der er dels en attitude, og der er også noget med, at der er entreprenøren. De er bange for, at det er et ukurant materiale, at de tager en større risiko, og at det vil fordyre processen, fordi det ikke er standardiseret materiale. Hvad nu, hvis de får nogle mursten fra 1930, blandt sammen med nogle fra 1950, blandt sammen med nogle fra 1970, hvordan skal det til at hænge sammen dimensionsmæssigt? Der er jo ikke særlig store tolerancer. Så entreprenøren er også en modstand. Så der er ligesom nogle modstandshurdler, man skal over der. Men altså,
gamle mursten er et fint materiale. Det kan man sagtens bygge hus af. Det er helt sikkert. Men der er, hvad skal man sige, mange forhindringer på vejen. Når vi kigger på vores produktsystem, vores cirkel af vores bygning, som vi så på før for vores parcelhus, så er det opgjort i de her livscyklusstadier, hvor vi har nogle råmaterialer, vi har noget produktion, vi har noget brug, og vi har noget bortskaffelse. Under alle, alle livscyklusstadier, der er der noget forbrug og nogle ressourcer, der er nogle emissioner, noget affald og nogle emissioner til miljøet og noget energi, nogle energiemissioner også. Energi kan faktisk også godt opfattes som en form for forurening. Man ser for eksempel i Tyskland, hvor man har de her store nuklearværker, de udleder noget kølevand, som er relativt varmt, 50-60 grader, udleder det til floder, det vil sige, at man får sådan halvkogt et stykke af floden, og det vil sige, at den er sådan rimelig steril, sådan et par kilometer nedfra efter. Ikke fordi der er nogen kemikalier, det er bare blevet varmet op og steriliseret på den måde. Vi systematiserer vores produktsystem og, hvad skal man sige, modellering af vores produktsystem ved at splitte vores enkelte livscyklusstadier op i enhedsprocesser, som hver især kvantificerer en lille del af vores produktsystem, f.eks. produktion af 1 kWh, produktion af 1 liter olie, levering af 1 ton kilometer. Og hver enkelt enhedsproces redegør for forbruget af kemikalier, vand og energi, og emissionerne af kemikalier, vand og energi ligeledes. Hvis vi kigger på vores produktsystem for vores bygning, så bruger vi det til at kvantificere nogle udvekslinger med miljøet, det vil sige, at vi får den her lange inventory, som vi sad og arbejdede på sidste gang med jeres vægtsystem, og den skal vi på en eller anden måde karakterisere ved at bruge en karakteriseringsmetode, og på den måde få en miljøprofil for vores produkt. Og det er de her miljøprofiler, vi skal i gang med at arbejde med i dag på jeres vægtsystemer, og komme frem til en miljøprofil. Den dækker dog ikke lige så mange miljøpåvirkningskategorier. Jeg tror, den dækker 4 eller 5 miljøpåvirkningskategorier, det software, vi kommer til at arbejde med. Det, man så typisk gør, når man skal forsimple budskabet i sit resultat, det er, at man reducerer vores midpoint-indikator her. Det er det, vi kalder impact-kategorier, IPC'er. Dem grupperer man ved hjælp af normalisering. Og så eventuelt ved at lægge et politisk filter ned, så kan man begynde at lægge de her normaliserede resultater sammen. Det er igen noget med, hvor vigtig er human sundhed relativt til miljøpåvirkninger og relativt til ressourceforbrug. Der skal man ligesom ind og have en eller anden politisk målestok for at kunne gøre det. Men det, man siger, det er, at det er en normaliseringstrin. Vi har et vægtningstrin her, og normalisering afgør noget med, hvor stor er stor og hvor stor er lille, og hvor vigtig, i vægtningen siger vi så, hvor vigtige er de forskellige påvirkninger. Hvor vigtig er miljøpåvirkninger relativt human sundhedspåvirkninger. Vi skal nu kigge på nogle cases, hvor vi har brugt LCA til at kvantificere miljøpåvirkning fra bygninger og bebyggede områder. Et af de cases er det nye hovedkvarter for Novo Nordisk, NN1, der ligger herude i Bagsvær. Der har I sikkert kørt forbi flere gange. Ude. Det er et kæmpe byggeri, 10.000 kvadratmeter byggeri. Og det er simpelthen hovedkvarteret for Novo Nordisk, og jeg mener, at i år det skal være færdigt næste år. Det er umiddelbart ikke så langt fra nu, det skal være færdigt. Og det er Henning Larsen, der skal... Hvad siger du? Er det færdigt at indvide? Okay. Det er Henning Larsen, arkitekter, der har tegnet det, og vi havde en specialstuderende siden derinde, der hed Freja Nygaard, og hun lavede simpelthen LCA på den her bygning, jævnfør DGNB. For at finde ud af, hvordan miljøprofilen for den her bygning den så ud, og om der var noget, man skulle fokusere på, og noget, man kunne fokusere på, hvis man ville optimere miljø, hvordan den performede miljømæssigt. Det, man får ud af sådan en miljøopgørelse, er et hav af data, og det er igen det her med at forsimple det, og igen prøve på at kommunikere resultatet, så er det forståeligt, også arkitekter, og også brugerne af huset. Men det, man typisk gør i bygningsselskaber, det er, at man har et fortal af vores 18-20 påvirkningskategorier. Man har 5, og det er forsuring, eutrofiering, klimaforandringer, ozonnedbrydning og fotokemisk ozondannelse. Det er det her ozon, der dannes nede i bybilledet, som vi ikke er så glade for. Det kommer i lungerne og ikke så godt for allergikere. Og så kigger man på noget med energi fra fornybare ressourcer og energi fra ikke fornybare, non-renewable og renewable resources. De her 5, det er det, man refererer til, the big 5. Og det vi hører igen og igen, her der kommer til at arbejde med LCA inden for bygninger, man snakker om the big 5, det er de 5 impact-kategorier, man fokuserer på i bygninger. Det er 5 ud af 18, det er mindre end en tredjedel,
og det er på baggrund af dem, man udtaler sig omkring miljøperformance af bygninger. Grunden til, at man ikke har flere miljøpåvirkningskategorier, er, at man mener, at det er for usikkert. Usikkerhederne er for store, f.eks. i forbindelse med opgørelse af human sundhed og økotoksikologiske effekter osv. Der er usikkerheden for stor til, at man kan inddrage det. Jeg tror også, der er en modstand. Jeg var deltog i et møde i Bruxelles her i foråret, hvor man skulle kigge på, om man skulle udvide de her the big five til f.eks. 10, eller hvordan man skulle, hvor mange der nu skulle være. Men der er en stor modstand fra industrien mod at inddrage flere, fordi det forplummer også budskabet. De har allerede ekstremt svært ved at forholde sig til de her fem, fordi de giver jo ikke samme billede. Og så er det sådan lidt, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi satse på? Skal vi gå efter et klimaoptimeret hus, eller et forsuringsoptimeret hus, eller et eutrofieringsoptimeret hus? Det er igen det her, det er et meget kompliceret billede, og det er det, der hedder multikriteriebeslutning, man egentlig tager. Man tager beslutning på baggrund af et sæt af kriterier, indikatorer. Det er ikke bare, hvor mange penge kan jeg tjene? Hvor mange penge kan jeg ikke tjene? Det kommer oven i hatten her. Økonomien kommer oven i, skal man også lige have for øje. Men som I kan se her, hvis man kigger på for eksempel forsuring, så kommer hovedparten af forsuringsbidraget fra, hvad det hedder, produktion af elektricitet, mens hovedparten af for eksempel eutrofiering, det kommer fra konstruktionen. Så igen det her, altså de forskellige livscykelstater, der bidrager forskellige vis til miljøpåvirkningerne fra den her bygning. Herude der har vi så miljøpåvirkningen fra de forskellige energikilder, vi har inddraget. Og der ser man igen, at hovedparten fra fornybare ressourcer, miljøpåvirkningen fra fornybar energi, det kommer fra produktion af elektricitet, mens der er et væsentligt bidrag fra ikke fornybare ressourcer til opvarmning af huset under driften. Hvis vi så kigger lidt på, i stedet for at kigge på livscyklusstadier, man kigger på de forskellige bygningsdele, hvordan de bidrager, så kan man opgøre det igen for de her The Big Five og de her to forskellige energirelaterede kategorier, påvirkningskategorier. Og det overordnede billede for NN1 er, at de her etageadskillelser, ceilings og floors, betonelementerne, det du bruger til fundamentet, men også til etageadskillelsen, at det er dem, der bidrager relativt meget. Dernæst kommer den her røde farve, som den næst mest dominerende, og det er igen strukturelementer, det er også beton og stål, det er også bærende elementer, så stærke elementer, tunge elementer, hvor du bruger masser af materialer og bruger forholdsvis ressourcekrævende materialer. Derudover så kommer de deropad med forskellige bidrag, de forskellige elementer. Men igen, man kan få et klart overblik over, hvilket bygningsdel det er, der bidrager til miljøpåvirkninger og hvor meget. Nu vil vi kigge lidt på, hvordan LCA kan bruges til miljøoptimering af bygninger. Det næste, man så kan kigge på, det er bebyggede områder. Fordi bygninger og bebyggede områder, det er to meget forskellige ting. Bebyggede områder, det er jo systemer, vi kigger på lige pludselig. Store bygninger kan man faktisk også godt opfatte som systemer. Men en by er i hvert fald mere et system, end det er en enhed som en bygning. Hvordan man skal forholde sig til opgørelsen af bebyggede områder, har der været en lang diskussion om. Faktisk stammer det helt tilbage fra 1890'erne om, hvordan man skal opfatte en by for at kunne beskrive den mekanisk eller mekanistisk, de processer, der sker inde i en by. En af de metoder, der blev brugt, det er noget af det her urban metabolisme. Faktisk bygger urban metabolisme-tankegang på baggrund af nogle skrifter fra, hvad det hedder, Karl Marx, som beskriver en byer som en organisme, der konsumerer ressourcer og som udskiller affald. Wallman beskrev i 1965 en metode, hvorpå man kunne opgøre miljøpåvirkningerne fra et bebygget område ved at kigge på de flows, der er over det her område. Man har nogle masseflow, der kommer nogle fødevarer ind, der kommer noget energi ind, der kommer noget vand, der kommer nogle konstruktionsmaterialer, der kommer nogle andre varer, fjernsyn, radio og hvad ved jeg, mobiltelefoner. Det leder til nogle forskellige former af emissioner. Vi har nogle emissioner til luft, vi har nogle vandemissioner, vi har noget fast affald, der kommer ud, og vi har også faktisk nogle varer, der bliver produceret inde i vores område, som eksporteres til andre områder.
Det kiggede vi lidt nærmere på og sagde, tænkte, jamen de her masse flows, det kan man jo egentlig koble med LTA, og hvordan vil det billede så se ud? Hvordan kan man opgøre for eksempel fordelingen af miljøpåvirkninger mellem by og land, altså hvor mange miljøpåvirkninger genereres uden for byen, og hvor mange genereres inde i selve byen. Så vi prøver at sætte sådan et system op, hvor vi kiggede på byen her. Det som der typisk redegøres for i en urban metabolisme. Og så krydrede vi det med, jamen, hvor meget transport kræves der for at få fremskaffet de her materialer og varer og fødevarer osv. Og videre der. Og hvordan produceres de her fødevarer og materialer? Og hvad ressourcer kræves der til det? Og så har vi selvfølgelig også noget affald, der kommer ud. Hvad gør de forskellige byer med det, og hvordan kan vi beskrive det i en LCA? Der har vi nogle affaldsenhedsprocesser og så videre. Hvad sker der, når man kobler de her to systemer, altså urban metabolisme og LCA? Vil det give os en forøget indsigt i miljø, hvordan en by performer miljømæssigt? Og vi kom faktisk frem til nogle ret spændende billeder. Vi tog selvfølgelig nogle relativt komplekse systemer, som I kan se. Det var Beijing, Cape Town, Hong Kong, London og Toronto. Og prøv at finde ud af, hvor stor en del af masserne, altså bare masseflows, kommer ude. Altså, hvor mange af masseflowsene sker uden for systemet, det er ressourceforbruget. Ressourcerne går ikke direkte ind til byen, det går ind til noget produktion, hvor så varerne, der produceres, transporteres ind i byen. Hovedparten af, hvad skal man sige, masseflowsene, der sker i det her system på tværs af systemet, altså det vil så sige, at vi har noget udveksling af ressourcer på tværs af de her processer, sker faktisk uden for byerne, for de, hvad skal man sige, de modne byer, det er de urbane systemer, som er modnet. Beijing er jo inde i en rivende udvikling, hvor de bygger, jeg ved ikke, hvor mange skyskrabere om ugen, de har et mega ressourceforbrug, derfor sker hovedparten af, hvad der er masseudveksling inde i selve systemet. Men for de her modne urbane systemer, de fire andre systemer, der sker hovedparten af udvekslingen uden for systemet. Det vil så sige, at man bliver nødt til at inddrage de processer, der føder byen, hvis man skal have et realistisk billede af, hvordan et urbant system det performer. Så kigger vi også lidt på energi, altså det man kalder embedded energy, det er iboende energi, eller energi, der er investeret i de her materialer. Og det samme gør sig gældende, som er masserne. Hovedparten af energien er faktisk i de materialer, der forekommer uden for bysystemerne. Hvis vi så kigger lidt på miljøpåvirkninger af de her byer, så ser vi faktisk, at hovedparten af de her miljøpåvirkninger, det er igen de her big five, vi har herude, at hovedbidraget til miljøpåvirkning, det stammer faktisk fra klimapåvirkninger. Og det er faktisk ens for alle. Et andet billede, vi fik, som vi fandt ret interessant, det er, at to af byerne, Beijing og Cape Town, mere eller mindre konsekvent performer bedst eller dårligst, hvis man opgør det per påvirkning per indbygger. Og det undrer vi os lidt over, hvordan pokker kan det være. Det er simpelthen fordi, på de opgørelser, vi har brugt, der er Beijing inde i den her rivende udvikling, hvor de simpelthen bare bygger og bygger og bygger. Det vil så sige, at det er den by, der per indbygger har det største ressourceforbrug og de største industriaktiviteter relateret til bygninger. Og det gør sig simpelthen gældende på tværs af alle miljøpåvirkningskategorier. Cape Town på den anden side, de har ikke til salt til brødet, så de kan ikke rigtig forbruge noget. Så det vil så sige, at altså man kan faktisk optimere miljøperformance for en by ved at reducere de midler, der er til rådighed til forbrug. Og det vil så sige, at de miljøskatter, vi har, rent faktisk tjener det formål, de er tiltænkt. At hvis man reducerer de mængder, mængder af penge, der er til rådighed for at købe og sælge varer, så kan man faktisk styre miljøpåvirkningerne. Resten af de her tre modne urbane systemer, de dannede det her mønster, at vi havde Hong Kong som den mindste, London som den næststørste og Toronto som den største. Grunden til, at der er det her hierarki, det er, at Toronto ligger i tæt på polarcirklen, og de bruger relativt store mængder energi til opvarmning. London og Toronto er begge to meget modne systemer. Jeg kan ikke huske, hvorfor London performer bedre, fordi Hong Kong har faktisk et ufatteligt dårligt affaldshåndteringssystem, og burde egentlig
vi ville forvente, at det performer bedre, men London viser sig faktisk at performe dårligere, hvilket kan hænge sammen med, at man måske bruger mere energi i London på opvarmning, end man gør i Hongkong på afkøling. Det er sådan en trade-off, man har der. Et andet system, vi kiggede på, kender I Anders Lennager? Han var her i modul 2, ikke? For nogle af dem for 11.997 folk. Anders Lennager, han har et arkitektbureau ude i, på Grønttorvet, hvor han laver en masse projekter, der omhandler ressourcereduceret byggeri, eller byggeri, hvor man prøver at kigge på ressourceforbruget. Et af de projekter hedder Upcycle House, og det er et hus, der er bygget over i Nyborg. Og der havde jeg en specialstuderende ude at sidde hos ham, for at finde ud af, jamen det her Upcycle House, som han har tegnet her, altså bliver tegnet der, som er en lidt avanceret version af nogle tidligere forsøg på at lave et Upcycle House, som faktisk bare to container stablet oven på hinanden, og vupte, så har man et hus. Det er selvfølgelig knap så arkitektonisk gennemtænkt, så synes jeg faktisk, det her hus, det er rigtig flot. Men der havde en studerende siddende derude, en gut fra Kazakhstan, der hedder Oshen, og han skulle lave en LCA på Upcycle-huset her, og så skulle han også prøve at se på, hvordan performer sådan et ressourceoptimeret hus relativt til et standardhus, og der havde vi så SBI indenover for at definere et referencehus. Og der er lidt specielt med det her upcycling, fordi upcycling er jo faktisk bare en anden form for genbrug. Og den måde, det er genbrug på, det er, at når man for eksempel har en container, så kører den ned igennem systemet her. Når den så når til sit, næsten til mellem, et sted mellem brug og bortskaffelse, så fisker man den ud af det her system og kører den over et nyt system. Det er vores boligsystem, vi har herovre. Så ryger den ind i vores boligsystem, og når den er færdig her, så ryger den tilbage i systemet og bliver omsmeltet, og derved undgår man så at bruge noget stål. Så det er sådan lidt, man kobler to forskellige systemer. Og den helt store finte er selvfølgelig, hvor stor en del af de her råmateriale udvinding og produktionsomkostninger skal tilordnes det her system, fordi vi bruger noget stål, som oprindeligt var tiltænkt til den her container til en eller anden form for transportfunktion. Og der findes forskellige ISO-standardiserede metoder på det. En af dem er blandt andet at sige, jamen, hvis vi nu kigger på værdien af den brugte container relativt til den nye, lad os sige, den nye container koster $1,000, og den brugte container koster $50, så kan man jo hurtigt gøre det op, at vi skulle pådrage os ca. 5% af miljøpåvirkningerne for ekstraktion og produktion af container, fordi vi kun har 5% af den oprindelige værdi. Den værdi, containeren repræsenterer, når vi tager den i brug, det er kun 5% af den nye værdi. Så man kan på den måde faktisk komme frem og tilbage på, at man burde overføre nogle miljøpåvirkninger hertil. Men det viser sig rent faktisk, at der er ikke nogen, der vil betale for en brugt container. De vil gerne betale for den til omsmeltning, men de vil ikke betale for at bruge den. Så principielt værdien af containeren som container her, den er 0. Og vi leverer den jo sådan set også tilbage, så det er ikke noget med, at vi minimerer bortskaffelsen. Så på den anden vis kan man faktisk argumentere for, at man burde have 0, som, eller arve 0% af de miljøpåvirkninger. Vi satte det til 5% for ikke at være alt for optimistiske, men man kunne godt argumentere for, at det skulle være 0. Hvilket selvfølgelig gør det her ekstremt lukrativt miljømæssigt, fordi man arver ikke rigtig noget af det her. De har nogle af de her store miljøpåvirkninger hernede. Det er jo skidesmart. Fordi det er jo ikke noget med, at man fisker noget stål ud af systemet. Man låner det kun i en årrække, og så fører man det tilbage. Og det her opsækning, det har jeg været rundt på nettet for at finde ud af, hvordan det er defineret. Jeg tænkte, det var egentlig noget mærkeligt noget, for at være helt ærlig. Og jeg fandt den her definition, som ikke gør det mere klart, men blot endnu mere forvirrende. Så derfor har jeg selvfølgelig taget den med til jer. I får ikke alt serveret på et sølvfad her. Men det her det er en sodavandsflaske, der bliver produceret for noget olie og noget energi og sendt rundt og transporteret og bortskaffet og så videre der. Den her flaske, når man har drukket sodavand, så kan man jo enten vælge at smide den ud, eller man kan gå ned i flaskeautomaten med den og få sin pand retur. Og spørgsmålet så, hvad der så sker med den. Så kan der ske to ting. Den kan blive shredded, revet op til fiber, og så kan man lave sig en flistrøje ud af den. Det er jo egentlig meget godt, så er det genbrug. Men når man er færdig med den flistrøje, så ryger den jo nok ud. Og så er man færdig med den. Så ryger vores plastik ud igen, som vi gjorde med flasken her, bliver brændt af, og
omdanne til noget energi. På den anden side, når man så upcycler, det her det er så bare almindelig genbrug, det er, at man genbruger flasken til at lave en flisstrøg med. Når man så upcycler, så er postulatet, at man kører op i værdikæden, således at man faktisk forøger værdien, fordi værdien af flasken er lavere end plastikmaterialet eller det rene materiale heroppe. Og det vil så sige, at man simpelthen upcycler ved at køre det længere op i værdikæden, og det dermed får en højere værdi end udgangspunktet. Det er meget logisk, ikke? Jeg var lige så forvirret før, som efter at have læst det her. Men det, man mener, det er, at man tager et stykke affald, og man forøger værdien af det, og deraf upcycling. Man upcycler i værdikæden. Genbrug. Igen, hvis I spørger mig. Fordi, det er faktisk det, vi gør herhjemme. Og jeg har altid det her eksempel på flaskerne, når jeg skal huske på, hvordan upcycling er defineret. Jeg var inde og kigge på nettet om, at der var noget med upcyclede flasker. Det her er en upcyclet flaske. En flaske, der er skåret i skiver og lavet om til en lampe. Den har en langt højere værdi end den tomme flaske. Det kan godt være, det er sådan en lampe, den koster sikkert på 100, ikke? En tom flaske, den være en krone, to måske, ikke? Genanvendelse. Der bruger vi simpelthen bare den tomme flaske til at hælde nyt på. Når vi smider nogle af vores flasker i vores flaskekontainer, så går de i stykker. De bliver også brugt til at lave nye flasker af. Det er genbrug. Så det er sådan lidt hierarkiet i det. Jeg håber, at det her det gør det sådan rimelig klart om, hvad upcycling er. Så i går aftes, så sad jeg lige og tænkte lidt over, kan man anskueliggøre, hvor stort det her upcycling er. Fordi upcycling, når man præsenterer det på den her måde, er jo egentlig bare kongens nye klæder, eller kejserens nye klæder. Men det er faktisk et kæmpestort businessområde derude. Kender I Etsy? Etsy er et sted, hvor man kan købe og sælge alt muligt, man selv producerer på mærkelige måder. Og så søgte jeg bare på upcycle og fandt 267 dimser dutter, man kunne købe, der var upcyclet. Og det er alt muligt sådan, nøglering, der var lavet ud af, det må være Scrabble-brikker osv. Der var alt. Gafler, der var lavet til smykker, og gafler, der var lavet til bordkortholdere, og alt muligt gylde. Men det viser bare, at der faktisk er folk, der tjener penge på det her, og det er faktisk et ret stort businessområde. 205.000 forskellige dimser, der er upcyclet. Der er penge i lortet, vil jeg sige. Godt. Nu har vi kigget på, hvordan man kan redegøre for miljøpåvirkninger af forskellige bebyggede områder. Og så synes jeg ikke, der er noget bedre end at tage et rigtig dårligt eksempel. Er nogen af jer, der kender Kowloon City? Eller hørt om Kowloon City? Det er verdens tættest befolket område, bebygget område i verden. Eller det var. Det blev revet ned i midten af 90'erne. Fordi man fandt ud af, at det her det kunne man ikke byde mennesker. Kowloon var indtil 80'erne styret af triaderne, og det var et område, der lå i Hongkong. Og der kunne man bo, hvis man ikke havde pas eller sygeforsikring og sådan noget, så skulle triaderne nok tage hånd om dig, hvis du betalte en vis sum penge til dem. Så skulle de nok sørge for, at du kunne komme til lægen, og at du kunne få et sted at bo, og du kunne få et arbejde og så videre der. Alt sammen foregik inde i det her lille område på 0,03 kvadratkilometer. Du kunne ikke komme udenfor, fordi så overgik du til det juridiske system, som Hongkong kører under. Så folk de levede, boede, døde, og fik børn og blev syge og alt herinde i det her lille område. Det er selvfølgelig ganske forfærdeligt. Det mærkelige var, at alle facaderne rundt omkring, det var tandlæger. Der var jo tandlæger, og det var fordi, der simpelthen boede så mange mennesker, at der skulle blive placeret tandlæger et eller andet sted. Det gjorde dem så rundt omkring. Det var så faktisk muren hele vejen rundt omkring området. Det var tandlæger og læger. Der er en film om det på YouTube, I kan finde, der hedder City of Darkness. Måske ikke så overraskende, så kom der aldrig en solstråle ind til nogle af de inderste lejligheder, så derfor mørke. Det lå selvfølgelig også lige op ad en lufthavn, så der var også sørget for musik, så man ikke faldt i søvn, når man sad og arbejdede. Og det er sådan den afstand, man havde, når der var lidt afstand mellem bygningerne, og det brugte man så selvfølgelig til henholdsvis affald og tørring af tøj og så videre der. Ganske forfærdeligt sted. Der er en, der prøver på at lave sådan et tværsnit. En kineser, der har siddet og tegnet lidt, lavet sådan et tværsnit af Kowloon City. Og der kan man så se, hvordan fanden kommer man ind i den lejlighed der? Jamen, det gør man da ved at gå igennem de andre lejligheder. Der er ikke noget, man har separat adgang. Og i sådan en lejlighed, der kunne godt bo to familier. Det er jo 16 kvadratmeter, 20 kvadratmeter. Så altså, det var fuldstændig sindssygt, hvor tæt folk boede.
Man kan se her, der er så prøvet at tegne nogle folk ind, og så er der en, der kravler op imellem etageadskillelsen, sådan noget. Det er ret interessant det her. Der har man sådan en lille fabrik inde i en lejlighed, der sidder sådan en større gruppe mennesker der. Det, ja, ret interessant. Her vil jeg prøve at lave regnestykket, at der bor 33.000 mennesker på 0,03 kvadratmeter. Det er befolkningstæthed, der hedder 1,1 million per kvadratkilometer. Vi har jo god plads herude på DTU. Der er plads til 870.000. Eller i Lyngby, der kan man sagtens proppe 42,6 millioner ned. Uden problemer. Nice. Så hvem siger vi overbefolket, der har rigeligt med plads? Nu har vi selvfølgelig revet Kowloon City ned. Og så er spørgsmålet, har det forbedret forholdene for folk? Der er så opstået et andet fænomen, der hedder cubicle dwellers. Det her det er en familiebolig. 16 kvadratmeter. Der er så et vindue, og der er faktisk nok også en lille udsigt, man kan måske få frisk luften der. Men sådan bor der 100.000 mennesker i Hongkong. Det er arbejderne, og de bruger alle deres penge på at bo her. Det er de hjemboende søn, og det er så søndagsmiddagen, de sidder for her. Og det er det plads, der er at gøre godt med. Det er vilkårene derude. Men jeg vil ikke mene, der er tale om forbedring i stor stil. Måske en mindre forbedring. Og spørgsmålet er, om det her det er fremtidsvisionen. Fordi vi bliver jo flere og flere, og vi får ikke mere plads. Vi har jo kun vores egen lille jord. Enkelte lille jordklod at gøre godt med. Og på et eller andet tidspunkt, så løber vi jo tør for plads. Så må man jo tænke, man kan ikke rigtig låne noget, men man kan altså bo på ret lille plads. Det gør de i hvert fald derude. Godt. Jeg synes, vi skal tage en pause nu, og så går vi lige igennem Brontosuite bagefter, og så viser jeg lige, hvordan det fungerer, og så kan I komme videre med jeres eksamensopgave.